Goddag. Jeg undrer mig lige over en ting. Jeg er blevet oplyst og har fundet ud af, at i Danmark, der er der 21 eller 22 muslimske skoler. Og så tænker jeg jo bare, fred være med det. Men det er med muslimske lærere. Og jeg synes, når man er i Danmark, så skal man gå på en skole. Det kan godt være en friskole, folkeskole, whatever. Men det skal være dansk. Og der skal være danske lærere. Der kan godt være muslimske lærere, men de skal ikke undervise i muslimske ting, altså. Jeg synes sgu, det er lidt øv. Og så synes jeg faktisk, at det burde faktisk være sådan, at når man bor i Danmark, så vil man også integrere sig. Og det tyder ligesom ikke på det, når man går på en muslimsk skole. Men jeg skal ikke være dommer over sådan noget. Jeg kan bare undre mig. Og så tænker jeg sgu lidt. Det er sgu egentlig lidt dumt. At man gør sådan noget. Altså. Men. Ja. Det, man kan jo samtidig undre sig. Men der kan selvfølgelig også skrives bøger over, hvad jeg ikke forstår. Det lader det så bare lige den. Så til jer, der også hører sådan noget. Jeg synes sgu det er jo. Men nu vil jeg sgu ikke opholde jer mere. Men kan I have en god dag? Meine